Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Vagabond. Her er faktisk super smart sneakers, lavet i det her flotte blonde stof. Som om der er noget sølv inde bagved, og ellers er det simpelthen blonde hele vejen rundt. Skoen er lavet som en snørsko, som man kan justere efter fodens bredde. Og så er den jo lavet med en tyk plateau hele vejen nedunder, som er lavet i gummi, så den er altså blød og fleksibel at få med. Indvendig skindæksål her, og dejlig blød at gå i. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.